Hej, vi er Laura, Jacqueline og Eva, og vi har om vikingernes eftertid. Vores spørgsmål lyder, hvordan blev vikingerne set fra omverdenen i vikingetiden? Hvordan ses det i dag, og hvordan bliver ordet viking brugt i dag? Så hvad er en viking? Vikingerne var badass krigere, som vi kan se her fra Skandinavien og de nordligste dele af Tyskland, som i den sene jernalder og vikingetiden plyndrede og koloniserede områder langs kysten og floder i store dele af Europa mellem år 800 og 1200. Oftest tænker man nok på vikingerne som omrejsende krigere, men de var også dygtige handelsmænd og landbrugere. Så vil vi gerne komme ind på noget om det tidligere syn af vikingerne. I 793 blev nogle engelske munke fra øen Lindisfarne overfaldet af nogle vikinger, og efterfølgende skrev de en meget drabelig fortælling om angrebet. Det var blandt andet med til at vise vikingerne som meget blodtørstige og drabelige folk. Andre lande havde hørt om, hvordan guden Odin gjorde krav på menneskeofre. I Yndlingssagaen hører vi om sagnkongen Agn, som ofrede sine sønner til Odin. I samme tid hører man også fra en mand, der hedder Saxo Grammaticus, som fortalte om, hvordan kong Vikar blev hængt som et offer til Odin. Den tyske forfatter Thietmar Merseburg fortæller, hvordan der i byen Lejre ved Roskilde hvert 9. år ofredes både mennesker, hunde, haner og høge til guden Odin, hvilket kaldes blod. Vikingerne blev hovedsageligt set som en flok blodtørstige vilde krigere fra Norden, som plyndrede og dræbte på deres togter til det omliggende Europa. Her ser vi så et billede af en eksemplarisk viking, men dog uden horn på hjelmen, som de fleste tror, de havde. De blev kendt på deres skibe, som var ekstremt gode og lå lavt i vandet, hvilket gjorde, at de nemt kunne komme rundt til forskellige lande, hvor de plyndrede. De blev kendt i store dele af Europa, fordi de sejlede langs kysterne og floderne, hvor de handlede eller gik i krig. For nordboerne var floderne og havet de vigtigste handelsveje. Stort set de eneste optegnelser fra vikingetiden, vi har i dag, er skrevet af katolske munke fra blandt andet Tyskland, Frankrig og England. Og så kan vi selvfølgelig kun se sagen fra deres synsvinkel. Vikingerne skrev ikke bøger. Det eneste vi har fra deres tid er få runeskrifter på træ eller runesten. Så når vi ser den kun fra de katolske munkes synsvinkel, så ser vi det fra en mere dårlig vinkel, da vikingerne plyndrede dem, og materialet fokuserer på deres krigslige, barbariske udseende, deres plyndringer og deres brutalitet. Nutidens syn på vikingerne er lidt anderledes end hvad virkeligheden var og er. I dag så ser vi for eksempel Asterix og Obelix som vikinger, selvom de egentlig er gallere. Og Valhalla-tegneserien er faktisk børnenes første introduktion til vikingerne. Selvom det ikke helt foregår i vikingetiden, og de forholder sig heller ikke 100% til de oprindelige sagaer. Vi kan stille os selv spørgsmålet om, hvorfor vores billede af en viking egentlig er så barbarisk. I en ordinær dansk omliggende syn på en ægte viking er en bredskuldret mand med en økse, lyst hår og en hjelm med horn. En brutal og kæmper for Odin og Thors ære. Men det er jo forkert. Grunden til at vi kan se det sådan kan være på grund af de gamle munkes skrifter og beretninger om de barbariske plyndringer og også de gamle fortællinger om krigerisk stolthed. Der er dannet en form for kult om vikingerne i Norden, da det blev set som en national stolthed, at vi engang var en stærk og en krigerisk nation. Synet på vikingerne fra omverdenen. Vikingernes skikke blev ofte set med forkerte øjne for omverdenen, da de ikke havde sat sig ind i vores traditioner her i Norden. For eksempel skriver araberen Al-Tushi om, hvordan man i vikingebyen Hedeby fejrede vintersolværet. Det gjorde man ved at ofre dyr til guderne. Det var kvinderne, der lavede ceremonien. Han fortæller også om en dyreofring, hvor dyrene blev slagtet, hvor noget af kødet blev givet til de fattige, og noget blev lagt til gudet. Hovedet fra de ofrede dyr blev sat på pigge, og man spiste kødet. Derfor
så i den fatland, altså den her meget brutale ofring, og så os som et meget brutalt folkeslag. Men selvom vi måske var brutale, så undrede folk fra andre lande så også om, hvorfor vi havde lige ret med kvinder, eller ikke lige ret, næsten lige ret. En jøde kaldt al-Tatohi beskriver altså, hvordan kvinder kunne slå op med deres mænd, hvis de ikke gad være sammen med dem. Det gjorde Al-Ghazal, en anden muslim også. Det vil altså sige, at vi har 2 uafhængige kilder, som siger det samme. I år 922 beskriver Ibn Fatland også om begravelsen af en vikingehøvding, og han beskrev denne begravelse meget uhyggeligt, hvor at han blev sendt ud på sit skib og derefter brændt. Han fortæller også, hvordan høvdingen blev lagt i en imidlertid grav i 10 dage, imens der blev syet tøj til ham. En trælkvinde, hvilket vil sige en kvindelig slave, meldte sig frivilligt til at ledsage høvdingen til dødsriget. Mens hun ventede på dagen for selve begravelsen, blev hun bevogtet af 2 andre kvinder. Trælkvinden fik berusen drikke, og i dagene før begravelsen fik hun lov til at have det sjovt. Hans fortællinger om vikingerne gør det heller ikke bedre. Han beskrev dem som høje som dadepalmer, blonde og rødmossede, men beskidte og uhygiejniske. Han fortæller, at de vaskede sig om morgenen i et fad, som en trælkvinde bar rundt til mændene. Først vaskede høvdingen sig og friserede sit hår, så er det de næste tur, og derefter pudsede de næse og spyttede i vandet, og bagefter vaskede sig i det samme vand. Som sagt, så ser vi vikinger i Norden som, eller det er blevet en national stolthed og et symbol på sammenhold og styrke. Men nogle gange så bliver ordet viking misbrugt. For eksempel Husqvarna Viking symaskiner, de bruger ordet til at sælge. Ordet bruges også i sport, for eksempel til holdnavne og i sange og som maskotter. Og ligesom i Grækenland, så opkalder vi i Danmark virksomheder andet efter vikinger. Skoringen har for eksempel et horn på deres S, og vi ser med det samme, at det er en skandinavisk virksomhed. Og for eksempel i Grækenland, der opkalder de hoteller og andet efter guder og historiske personer. Så det er lidt det samme. Men ordet viking kan også fremstå på en negativ måde. For eksempel en rockergruppe i Danmark bruger et billede af en vred viking ved siden af det danske flag Dannebrog. Og vi ser igen, at vikingen er et nationalt symbol, da rockergruppen kæmper mod indvandrergrupper. Vi kan også lige komme tilbage til misforståelse med horn på hjelmen. Der er aldrig fundet hjelme fra vikingetiden med horn på. Det er bare noget folk har fundet på i eftertiden. For man kan se forskel på vikingerne og de almindelige mænd i middelalderen. Og folk bruger også disse hjelme, når de ser fodboldskamp og lignende. Konklusion. Vi vil gerne konkludere med, at det var de nordiske lande, som var vikinger, og samt at nutidens syn på vikinger ikke er det rigtige vikingbeskrivelse. I dag bruger vi i daglig tale som et ord, der signalerer vores nationalitet. Udover det kan vi ikke have et præcist syn af vikingernes skikke, da de ikke selv skrev beretninger og fortællinger ned, men kun runer på træ og sten. Det vil altså sige, at vores syn bliver set fra andre lande, der blev plyndret af vikingerne hovedsageligt.